Velkommen til Whisky.dk. Whisky.dk, det er Jeanette. Hej, mit navn er Olsen. Jeg er indehaver og medstifter af Whisky.dk, Danmarks største sprutunivers. Når du handler med Whisky.dk, så får du ikke kun vores enormt store know-how, 30 år i branchen. Vores passion er jo ikke kun whisky, som i øvrigt løber i vores årer. Det er lækre brandyer, det er fadlager øl, det er frækt mezcal, mixer. Det er simpelthen et spændende univers af alkoholoplevelser. Det kan godt være, at vi er store, Whisky.dk, men vi er altså bare det firekløver. Jeanette, Martin, Ulrik og Olsen. Vi håber, du kan mærke vores passion, når du handler med Whisky.dk. Kæft, det er godt det her. Wow.